kan ikke nå det. De skal jo... For mere end et år siden, der vandt 26-årige Signe Nyholm Thomsen TV2 Nords friluftskonkurrence Udfordringen kampen om Kilimanjaro. Nu er det den 25. januar 22, og herom bagved, der står hun. Nu går turen nemlig til Tanzania. Hun skal ned og indkassere førstepræmien, en tur op på verdens højeste fritstående bjerg. Velkommen til det, vi vel meget passende så nu kan kalde udfordringen kampen mod Kilimanjaro. 14 nordjyder kæmpede i 10 døgn på friluftsfærdigheder i TV2 Nords serie Udfordringen. Et barsk instruktørkorps udsatte deltagerne for en række vilde og grænseoverskridende prøver. Vinderen blev 26-årige Signe Thomsen fra Aalborg. Nu tager hun sin mor Susanne og ekspeditionsleder Jon Lindberg med til Afrika for at udfordre sig selv igen. Sammen skal trekløveret indkassere hendes første præmie, bestigningen af verdens højeste fritstående bjerg. Det her er udfordringen, kampen mod Kilimanjaro. Jamen, det føles godt. Der er styr på det hele, føler jeg. At nu er vi her, og nu er det lige om lidt, og vi har tingene med, og forhåbentlig husket det hele. Det er altid sådan lidt, man føler altid, at man har glemt et eller andet. Men jeg tror, vi har det hele. Og nu kan jeg se, Jon og Robert er også lige kommet, så vi er her alle sammen. Signe skal ikke gennemføre turen alene. Ekspeditionen op på det 6 km høje bjerg består af 3 medlemmer og en videojournalist fra TV2 Nord. Rejsen går fra Aalborg i Danmark via København og Doha i Mellemøsten til det afrikanske land Tanzania, hvor Kilimanjaro rejser sig i det nordøstlige hjørne af landet og udgør en del af grænsen til nabolandet Kenya. Kilimanjaro er i virkeligheden slet ikke et bjerg, men i stedet en enorm vulkan, der 3 gange i historien er gået i udbrud. Først dannes Shira-krateret, som ekspeditionen skal stifte bekendtskab med allerede de første dage. Siden eksploderede Mawenche-krateret, der er 5 kilometer højt. For 250.000 år siden gik vulkanen i udbrud igen. Dengang dannedes Kibo, der er det højeste krater af dem alle, og som blandt andet kan ses fra redningstjenestens helikopter. Toppen, kaldet Uhuru Peak, ligger i 5.895 meters højde, hvilket betyder, at der kun er 40% ilt i hver mundfuld luft i forhold til herhjemme i Danmark. Hvert år forsøger op mod 50.000 mennesker at nå toppen. En tredjedel når aldrig derop. Jamen, vi er der ved at være klar. Der er lige knap 5 måneder til. Og vi kører hårdt og crossfit, så det tænker jeg, vi når. Ja, det er vel det, som skal til. Altså noget pulstræning og noget, ikke? Altså, når man tænker på, at luften er så tynd, og jo, lige du skal præcis slæbe noget. Og... Ja, det bliver jo svært at træne højder i Danmark, i flade Danmark. Så vi kører noget puls i crossfit og noget, nogle tunge løft, noget udholdenhed. Ja. 4, 3, 2, 1, let's go! Robert har jo en hel masse kameraer, han skal slæbe på, og vi er jo heldige med sådan en dagsrygsæk og en flaske vand og en snack, så jeg tror, det bliver lige til at gå til. Det tror jeg, det gør for os alle sammen. Jon, han skal bare lige ud af startholderen, tror jeg. Og han hænger i bremsen. Ja, han skal lige i gang. Han skal lige ud af den der fareform, han har navnet med. Jo. Nu er vi endelig kommet igennem check-in, og bagagen er afleveret, og vi er blevet tjekket igennem alt det, vi skal. Så nu er vi klar. Fået nogle snacks og noget, så det er godt. Spændende. Jeg har ikke sovet så meget i nat. Jeg har haft lidt kriller i maven. Der er mange tanker, der går igennem hovedet.
Det er jo ikke så langt, vi skal gå første dag. Siger Camp 1. Når man spiser morgenmad her, så kalder breakfast wall, fordi der kommer morgenmaden op igen. Så den skal man lige op af, og så er der pause her. Og så er det, vi kommer til at bare lige have nogle timer søvn her, inden vi så fra midnat går op af her. Altså, der har været alt det her med corona, så skal man jo udfylde helbredserklæringer og ansøgninger om det ene og det andet, og test, og altså, det har været et cirkus uden lige. Altså, jeg synes virkelig, der har været mange ting, vi skulle have styr på med det. Og igen, hele det her nervepirrende show med, at man går ind og får taget en test og krydser fingre for, at den ikke er positiv, fordi det har der været meget stor chance for, at den var. Folk de er jo faldet som fluer omkring en, men vi skulle gå igen. Det er fedt. Det er vildt. Jeg tror jo altid, at tingene det går nok-agtigt. Så jeg tror, jeg kunne godt have det i den taske, jeg havde, og jeg lånte lidt af Signe. Og så kunne vi godt mixe det sammen. Og så da jeg kom hjem og skulle putte det, så kunne jeg bare slet ikke have det. Som panik i sidste øjeblik, jeg skal bruge en taske. Og det var så lige op til weekenden her, hvor vi skulle afsted i dag. Så fik vi fat i Jon, og Jon skulle ned og hente en taske. Og så fik jeg en med på bestilling der, men den kom så ikke. Og så panik, få fat i en veninde. Kan jeg låne, hvis det er? Ja, det kunne jeg godt. Men den var så for lille, så jeg var ude og hente en i sidste sekund. Så nu har jeg mit grej pakket. Det var så godt. Jamen, nu er vi i Doha. Kæmpe lufthavn. Vi er ude at køre metro. Vi skal høre, hvad jeg siger i det her. Det er vildt der. Altså, lufthavnen den er på størrelse med Saltum City. Halløj. Velkommen til. Tak. Nå. Ja. Nå, kom indenfor. Tak. Jeg skal have noget kaffe. Ja, nu bliver det lige pludselig virkelig i dag, så jeg glæder mig til at komme til at træne lidt mere. Men jeg er også spændt på udfordringen. Det bliver sindssygt fedt. Komme op og se noget udsigt og et helt andet miljø også. Og se, hvad fanden det byder på. Så kommer man op. Og det er tredje dag, så er der. Ja, okay. Det er den væg, der man skal over eller hvad? Bare anko. Ja. Det er så sidste. Og så er det ellers toptur op. Det er stejlt de sidste stykker nu. Ja, det er den hårdeste dag. Ja. Så kommer man op til det her stiller point først. 3 måneder i dag. Nu har vi lige travet lidt rundt og gået, og lige mærket beneren og konditionen og alting. Det skal sgu nok gå. Det er jo hård træning. Og så går man ned igen her til... Ja. Og den er så noget kortere, den tur, men noget stejlere. Den er helt nedad. Jeg skal måske være god til at sætte farten ned i hvert fald. Jeg er god til at trage til og gå stærkt, så det bliver nok min udfordring. Og så også det her med at spise og drikke, det skal man også huske i forhold til højdesyn. Specielt drik, der må jeg installere en Camelback og så gå og sutte i den, så jeg er sikker på at få væske nok i hvert fald. Så alle de praktiske ting frem for sådan den fysiske del, tror jeg, bliver min udfordring. Signe er 100% det gearet til at tage med på Kilimanjaro. Det bliver ikke noget problem for hende. Altså, det har hun jo også vist i udfordringen, hvor hun bare går igennem den ene øvelse efter den anden. Kold vand heller ikke noget problem. Så hende har jeg 100% tiltro til, at det skal nok gå godt med hende. Vandrestav. Bum. Nå, jeg havde ikke med. Og så er der altså til at lade batterier op med. Den er kæmpe. Jeg vil gerne dele oplevelsen med en familie eller et eller andet, og der har min mor bare et godt, en god relation, og deler naturen, og deler træning og alting, og hun har selv erfaret sig lidt med det her bjergbestigning, eller hvad man skal sige, for hun har været i Nepal på basecampen dernede. Så jeg stoler på, at hun godt kan holde til det. Hun er i god form. Jamen altså, jeg kan jo ikke få armene ned. Det er jo fantastisk, og det er faktisk lidt sjovt, for jeg har hele tiden, nu var vi jo på Zanzibar her for 3 år siden, mig og min kæreste, og jeg har hele tiden sagt, jeg skal på Kilimanjaro. Jeg skal simpelthen derop. Det er jeg simpelthen nødt til. Det er simpelthen mit mål i mit liv, så det er jo simpelthen fantastisk, at jeg lige kommer med på den her. Kan det være bedre? Nej. Men det kan også, det bliver da en udfordring. Altså en ny udfordring. Flere udfordringer. Vi kan ikke få for mange af dem. Ja, og et lille team et eller andet sted, altså vi skal jo
Ja. Skal jo have alle mand deroppe. Ja, for delen. Det bliver spændende. Men også det at prøve at krydse så mange forskellige zoner, altså regnskov, arktisk, ja, lige præcis. Ørken. Jeg er mest spændt på den højde der, altså at mærke den der, ja. Hvad det når der er lidt ilt og de der tynde luftlag. Især fordi det ikke er noget, man kan kontrollere, ikke? Ja, altså, det kan man ikke gøre noget ved. Min udfordring i det her bliver helt sikkert de her lange træk, hvor der ikke sker noget. Altså, det ved jeg med mig selv. De her dage, hvor man bare skal gå, altså. Så det glæder mig til at lige skal samle mig sammen og få ro i sjælen til det også. Jeg gider ikke fryse. Det er op ad bakke. Jeg synes, det er træls. Så ja, det bliver også en udfordring. Så jeg skal bare pakkes godt ind, og som vi også har snakket om, at det der med at generere varme, det kommer ikke til at ske. Så det er bare lag på lag, og godt med varme, og pauser, der skal man pakkes ind og gøre ved. Så det skal jeg også, det skal jeg bare sørge for, og jeg har nok med tøj med. Moshi! 22 grader. Det er luksus, det her, man. Kilimanjaro International Airport. Bum, bum. Nu er vi kommet til Kilimanjaro. Eller i Tanzania, ved lufthavnen. Det er gået godt. Ja. Lidt radbrække. Ja. Lidt radbrække. Og jo. Det er vildt. Vi så bjerge på vej indad med flyveren, og det ser vildt ud, det der. Det bliver langt, vi skal klatre op. Det bliver spændende. Der er lige lidt papirarbejde. Ja, der er så mange papirer, der skal holde styr på. Og det her visa og covid og indrejse og billetter. Men jeg tror, vi har styr på papirerne. Og der er varmt. Jeg er ligesom lidt min hue. For satan. Og jeg har skiunderbukser indenunder. Jeg er jo klar til, at der skal være koldt. Og vi så toppen af bjerget inde i flyveren. Så der er kraftigt med højt op. Ja, det bliver godt. Så langt, så godt. Det gik rigtig godt igennem det hele. Det er nok et af de punkter, alle havde frygtet lidt at skal ind i det her. Men ja, det er sådan der. Det er gået rigtig godt. Og jeg synes egentlig, vi er klar. Ham med paskontrolløren, han sagde, hvor skal jeg ende? Kilimanjaro. Det bliver hårdt. så det er der nok noget om et eller andet sted. Altså, jeg bliver mere og mere spændt på, hvad fanden er det, der venter os deroppe. Det er fedt. Specielt landet lige at køre igennem her. Men nu er vi kommet ind på hotellet, og det er da mega flot herinde. Altså. Det bliver spændende. Og så har vi jo møde klokken 4 her med chef følgende op på borderen, der skal hjælpe os. Så det bliver spændende at høre, hvad han har at sige også. Jeg tror, jeg lige skal tage de her hurtige briller af. Hvad siger mor og Anna? Vi har set noget Tanzania. Ja, det er flot. Lidt af landet. Det er dejligt. Ja, det er fedt. Nu er vi kommet til hotellet. En afgang i morgen. Så det er spændende. Nu kommer vi ned, der er 35 grader i dag, og så ender vi på toppen i minus 15 grader, så det er jo virkelig mange forskellige ting, vi skal have med. Og lige nu er jeg på 17 kilo, og jeg skulle gerne ned på 13 kilo, så skal jeg lige kigge mine ting igennem en gang til. Men sådan, altså der er jo bare nogle basale ting, vi skal have med. Selvfølgelig vandrebukserne her, jeg står i, en varm trøje. Så har jeg jo min sovepose, jeg har min innerliner, lægunderlag, og jeg har det helt uundværlige camelback, så man kan huske at få noget at drikke. Der er de varme sko til om aftenen til at komme ned i soveposen her. Der er rigtig varme handsker til topturen også, når det bliver koldt. Gators, regnslætte taske, masser af strømper til at skifte, medicin, toiletpapir skulle være guld værd på bjerget her. Masser af snacks til turen derop også. Nogle elektrolytter til at komme i vandet, så vi får lidt ekstra salt og
lidt snas, når vi går og drikker de her mellem cirka 4 liter vand skal vi drikke om dagen, så det bliver hurtigt til mange liter. Nogle drybags til at pakke det hele i, når vi kommer hjem. Det kommer helt sikkert til at regne på vores tur også, så alt skal pakkes tørt ned. Hej. Så alt det her, det skal pakkes om nu her, så skal jeg have det ned ad veje, gerne 13 kilo, så vi har plads til nogle batterier. Og så skal det pakkes ned, og så er vi klar til i morgen. Så hiver jeg op. Jo. Nej. 16. Hvad sagde jeg? For søvn da. 16,3. Hvad gør jeg så? Det er den 1. december, og der er kommet snestorm i Danmark. Så det er jo det helt perfekte tidspunkt at teste udstyr på. Fordi om 2 måneder, så skal Signe op på toppen af Kilimanjaro. Og jeg skal have vores kameraudstyr med og filme turen op på toppen af Kilimanjaro. Er jo rigtig mange højdemeter. Så det er jo fint at træne noget højde. Og det kan man gøre her på Eternit-trappen, som er en rigtig væmmelig bandit, når man skal gå den flere gange. Det er jo vejr som præcis det her, vi kan risikere at blive udsat for, når vi kommer ned og skal gå det sidste stykke op på bjerget. Hele Aalborg indhyllet i sne, og det blæser. Normalt så vil vi jo arbejde med sådan en stor skulderbåret kamera, men fordi luften er så tynd de sidste dage, vi er deroppe, så handler det om at være så let som muligt, så jeg tager det mindste kamera med, vi har. Og jeg har også sparet stativet væk. Der er en af mine vandrestave at bygge, så den kan fungere som stativ. Og så sparer vi de normale mikrofoner væk, for så kan vi også spare hen ved 1 kilo i batterier til dem. Og så kører vi i stedet for med sådan nogle helt små, ultralette, trådløse mikrofoner her, som er med genopladelige batterier, så de kan lades direkte fra vores powerbank. Det handler om at gøre det så let som overhovedet muligt. Ja, der er nu gået et par timer her omkring trappen. Her har jeg fået testet vindmølle og kameraudstyr og mikrofoner. Og også fundet ud af, at jeg har nogle udfordringer. Så der er stadigvæk masser, der skal skrues på, inden vi er klar. Men fedt, at vi fik lidt hårdt vejr. Hej. Hvor længe har jeg fået dig? Godt liv. Goddag. Så kunne jeg være. Er vi klar? Ja. Så har vi 20 minutter på dagen, vi går op. Med de der batterier der. Jeg ved ikke, hvor gode de er blevet. Hvis man skal det på topdagen. Altså det her med at have ondt i hovedet, og være, altså, så skal man gå med sådan en her også. Ja, du kan godt gå med sådan en kamera på hovedet. Ja. Det er fedt. Spændingen den begynder at melde ind, kan man sige. Og vejret begynder også at ligne lidt, til vi skal på toppen. Så ja, det er super fedt. Og dagen i dag? Ja, en lille træningstur, lige få snakket sammen. Hvad gør vi på turen derop? Hvad skal der egentlig ske? Og tips og tricks sådan lige, inden vi lander deroppe. Jamen altså, man er ved at være spændt på at skal afsted, og have skrevet en pakkeliste, og prøve grej af, og købe den rygsæk, man mangler og sådan nogle ting. Men det, der driller mest, det er det her corona. For kæft, man, ens nerver, de sidder jo helt ude på tøjet, at det er bare no-go at blive smittet lige nu. Så det er det, der sådan fylder mest lige nu, tror jeg. Du har ikke fortrudt endnu? Nej, det har jeg ikke. Hvad siger du om dagens tur? Den har været fin, men jeg kan godt mærke det der med kulden der. Det troede jeg tænkte, det var nok ikke så slemt. Men jeg kan godt mærke, at jeg skal nok have fat i en god jakke. Så jeg er med på holdet-agtigt. Ja.
Fordi der bliver nok koldt. Især når man har været varm, og så bliver kold. Og det er faktisk ikke så godt. Vi skal tage en briefing med den gode Jeffrey her, som skal føre os hele vejen derop på toppen der. Så det er godt lige at lære ham igen og høre, hvad er spillereglerne, hvordan gør vi det her. Så det er nu, vi skal lytte rigtig godt efter og få de sidste tips og tricks på plads og høre efter, hvad han siger. My name is Jeffrey. I'm the head guide for Kilimanjaro. I'll be among the people in the team. All in all, I'm the head guide. Okay. So I promised you to be with you in 8 days in your hike to Kilimanjaro. Today, after this information, I would like to visit the room and see the equipments, how they value. Yeah, nice. Yeah, Thank you. It's necessary also. In the evening, we'll make a hike. It is acclimatization process. Just go higher and sleep lower. Elevation at Big Tree Camp is 2,400 above sea level. Okay, 400. Yeah, so 400 of hike tomorrow. Yeah. Day 2, we'll start a tour in the morning at 8. Yep. Just wake up at 7, take breakfast at 7:30, repack the stuff, fill the water, and start hiking at 8 o'clock. The down jacket. Here. Yeah, fine. This one. This is fine. And this is to under this. Yeah. And we have inner Yeah. and outer. Yeah. And then for the rain. Rain. Yeah. Yeah. We have this. Fine. Okay. Yeah. And then Sunglasses. sunglasses. Yeah. Yes. And sun cream. Sunscreen. Yes. Yes. We have, When they go to the bag, yeah. everything is packed to get smaller. Yeah. Like. Yeah. Yes, like this. Yeah. I have no worry. Just wish you a good luck to conquer the summit of Kilimanjaro. Promise. Thank I you. promised. You Get promise. you there. Yeah. I'll hold you to The that. top of Africa. Kraftedeme med dejligt at være i seng. Nej, jeg er træt. Og så i morgen, så smider du fucking ikke nogen ting væk, mor. Og sådan er det. Jeg orker det ikke. Jeg skal nok lade være. Jeg skal nok passe på. Men du ved også godt, når man er træt, så tænker den er ikke helt. Ja, det er godt. Du må hellere sove. Ja, godnat, siger dit sure bræt. Så har Signe og Susanne lagt sig til at sove. En rigtig lang rejsedag og en rigtig lang forberedelsesdag er slut. I morgen så bliver det alvor. Så starter turen ud til Lemosio Gate, og så den lange tur op på toppen af Kilimanjaro. Det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at gå. Ses vi næste afsnit? Det tror jeg nok, vi gør. På gensyn. Næste gang i udfordringen. Vi har lige set 2 aber. Vi har set giraffer og zebraer og alt muligt. Det er fucking hårdt. Det går fandme langsomt, når vi går op ad. Morgen. Jeg kunne ikke sove. Men jeg føler mig rimelig ovenpå, det må jeg sige. Turen den er gået godt. Vi har selvfølgelig ikke Robert med, fordi han har lidt hjerteflimmer. Fuck.